Jeg har brug for forstærkning. Abdel Rasul er ved at blive overfaldet. Jeg hedder Abdel Rasul. Vogn 22 et eller andet. Men hey, velkommen tilbage. Nu går vi til den. Vi skal give lidt folk lidt sus her, lidt sommerfuld og det hele. Kom med. Har du slået en lille fis? Om jeg har slået en fis? Jeg har ondt i ryggen. Du kan selv være til. Det er dig, der tabte Tag den. dig op. Jeg gav dig. Du gemmer den ikke, du kaster den ikke. Idiot. Hvorfor siger du, at jeg er en Hvorfor går idiot? du og spiser sådan noget lort? Det gør jeg heller ikke. Det gør du. Det er snus, det der. Det er tyggegummi. Her, tjek det. Det er tyggegummi. Tjek det. Det er tyggegummi. Tjek den nu. Nej, så du får den ikke igen. Du smider den. Hold den. Hold den. Stille. Change here for buses and the metro. Du har tjekket ind. Hvad tid? Det ved jeg jeg ikke ikke. engang tjek på. Fis af med dig, mand. Ikke så meget. Ja, skal du spille lidt? Hvis du har. Det har jeg i hvert fald. Hvis du ikke har, så fuck det. Har du? Ja, det har jeg. Sindssygt. Okay. Hvor skal du hen? Til Svanemølle. Det rager mig heller ikke, men ja. Sov godt. Ja, tak. Har du billet? Hvad så, mand? Hvordan går det? Så er du billet? Ja, jeg har en billet. Jeg har et rejsekort. Fuck, hvor fedt. Sker der? Kæft, det fik jeg så ikke. Jeg tænkte, I stadig så hyggeligt. Jeg vil ikke forstyrre jer. Nej, men det var sød, mand. Det var virkelig betænksomt. Super betænksomt. Hvem fanden har taget det billede? Den er sgu da godt nok skæv. Er det ikke meget cute? Du flotter i virkeligheden. Tak, mate. Appreciate it. Det er en af vores shababs herovre. Hvad? Dufter godt, det? Ja. Ved du hvad, den dufter så godt, jeg vil ikke tjekke din billet. Okay. Ellers okay. Værsgo. Jeg kan ikke lide det. Nej, det kan jeg heller ikke. Så den er god nu. Brother. Billet. Shit. Billet. Du har ikke. Det er okay. Yeah, you're in train. Ticket. You need a ticket. No, you need a ticket. Then you need to show me ticket. Why did you ask them first? They have show me, brother. So you're gonna go back and ask them? Brother, what's your name? Jeff. Jeff. My name is Jeff. Du har tjekket. Så skulle jeg vente og sætte dig ned. Jeg har ikke udgivet mig for at være togkontrollør, det har jeg ikke. Du skal bare til plads derovre. Jeg vil ikke sådan noget, jeg har sådan noget helt andet. Jeg vil gerne stå her. Er der noget i det på dig her? Ja, selvfølgelig er det det. Altså, jeg har prøvet det her 100 gange. I får ikke noget ud af det, jeg får ikke noget ud af det. Jeg ved godt, hvad reglerne er. Jeg har ikke udgivet mig for noget som helst. De ved godt, hvad jeg laver. Det er bare ærgerligt, jeg spiller jeres tid, I spiller min tid, for at være helt ærlig. Og jeg lever af at lave videoer, for sjov. Det er også lidt, du går og filmer. Hvor er dit kamera hen? Er det der sidder der? Jeg ringer lige til, så tager jeg efterforskningsleder. Og så tager han en beslutning. Okay. Jeg ved det fandme ikke før. Jeg ved det ikke. En hver almen dansker vil kunne se, at du er ikke skide godt med DSB. Nej, præcis. Derfor er den ikke. Det skal dog siges, hvis du får nogle turister til at hoppe på det her. Det gør jeg Så heller klapper ikke. fælden. Jeg ved godt, hvad reglerne er. Kom godt videre, ikke? Tusind tak. Tak, vi ses.